Ja, så er vi herude i Vejers, så lige prøver om jeg kan tage en lille film med de nye hytter her, der er blevet lavet. De ser rigtig flotte ud, og de ligger her lige i solen nu. Skinner ind på terrasserne. Så de er blevet rigtig flotte. Nu prøver om jeg kan tage her om fra den anden side.